Fra 49 den her? Ja, det er nok ved. Det tror jeg ikke, der er. Men Asger, den søde scene, det var da der skulle søge en sådan slot. Og der havde hældt en masse veteranbusser frem til alle turistbusserne foran. Der var også sådan en scene på Green Line. Det var altså også godt. Okay, det var også godt. Jeg får højtaler. Kæft, den har også været i Nørreskov. Ja, det har den. Ja, det var derfor, den kommer i. Og altså, Kosa har kørt sommerbus med. Hvad? Kosa Ja, han har kørt med den, ja. Der har jeg også kørt med en gang. Ja. Det har også været svensk. Ja, det har den. Og det er meget godt, det ikke er ham, der har den. Nu sidder vi ikke på at se. Nej. Ja, 48. Jo, 48. Jeg hopper og begynder at give over synger. Så vil jeg ikke køre. Nej, overhovedet. Hvad? Det er jo ikke dumt. Jeg vil ikke køre motoren. Vil du ikke? Må ikke godt ikke klare at køre 2 af eller 5 af? Nej. Ja. Hørte noget om sommeren? Er der noget, der er kørsel? Der har ikke så meget kørsel som Jeg kører de lange løb, eller hvad? Jeg vil nok, vi har overvejet at sælge lidt distribution.